Hey, Jubi. Hej Peter. Hej. Hvordan har du det? Meget godt, tak. Det var da godt. Har du det godt, Peter? Jeg har det dejligt, Hugo. Hvad med dig? Ved du hvad, Camilla? Nej. Han hedder altså ikke Peter. Hans mor siger, han hedder Skipper. Er det rigtigt? Skal vi så kalde dig Peter eller Skipper? Ja, Peter, tak. Peter. Men hvor kommer Skipper fra så? Ja, det er sådan en gammel historie, men i øjeblikket er det vores kat, der hedder Skipper. Så nu bliver du altså kaldt. Så nu bliver det Peter. Ja. Nå. Men det er jo meget rart. Du så er der blevet en Peter og en Skipper igennem. En Peter og en Skipper. Hvor er det godt. Han er vist lidt af en kat, ham der Peter. Ja. Men tror du ikke bare, at vi måske skulle spille noget spil så med Peter Skipper? Jo, okay. Ja. Jeg er klar. Skal vi gøre det, Peter? Det lyder helt fint. Altid. Så skal vi en tur i krystalgrotten. Er du klar, Hugo? Hvad i grotten skal vi her? Og du ved allerede, hvad man skal. Kan jeg se, du hopper bare derudad. Hvor er du fantastisk. Og nu har du hørt den der lille bjælleklang, som betyder, at der skulle gerne komme en olielappe frem et eller andet sted. Det var tæt på. Ja, det var lige før. Skal der rykke? 8. Nej. Så se mig dog for. Peter, det gik ikke særlig godt. Der fik Hugo lige 1 på lampen. Og så måske så trykker 2, så rykker du lige frem. 2. Og videre frem på 2. Så skal du huske en lille tegning. Okay. Og videre. Måske du skal over fat i det der. Den lille pengepose der. Hvor er du god. Og nu er der en ny olielampe derovre. Gælder det bare lige at komme over til den. Ja. Nede på 8. Ja, den vej kan du også tage. 4. Peter, der var en til. Husk dine små tegn. Ja, Og okay. det giver adgang til at komme ind bagefter til den helt store præmie. Det lyder spændende. Det er så spændende, som du tror, det er løgn. Ej, jeg hopper derude. Altså, Peter, du er lidt af en super Hugo. Ja, jeg kan godt mærke det lidt. Ja, jeg kan også godt mærke det. Der var det sidste. Så er det bare med at komme over i hjørnet. Så skal du trykke 8 og 6. Ja, det går ikke så godt, så skal du lige tilbage igen. Ja, den er. Ja. Og så op nummer 2. Ja. Puha. Peter, du er en helt. Ja, det var virkelig fedt. Hvor er du god. Tak skal du have. Peter, har du øvet på det mange gange? Nej, det har jeg faktisk ikke. Er du sikker? Nej, måske lidt. Ja. Men nu skal du skal vide, at du har ikke vundet noget endnu jo. Nå. Du skal jo op ad trappen og op og befri Hugoline og de 3 små dejlige unger. Okay. Kan du huske symbolerne? Så kommer millionerne. Ja, den første, den er vist rigtig. 1, 2 eller 3. Den skal være... Farvel millionerne. Peter! Hvordan kunne du gøre det? Ej, jeg skulle vente af. Nu havde du gået hele den file vej, og så glemte du det. Hvad siger du, Hugo? Hvad siger du, Camilla? Er han ikke umulig? Altså, jeg kan godt se på Peter, han er medhjælper i en børnehave. Han kan jo hverken huske fred til sit. Det er det. Men Peter, det gik jo alligevel ikke helt så galt, fordi du får alligevel noget med hjem jo.